Hej. Jeg vil vise dig, hvordan du går ind og kommenterer på et indlæg, der ligger her på Naturlig Slankekur. Herinde på siden, der er de 10 nyeste indlæg i slangenetværket. Og der kan jeg så se, at de ligger så hernede af. Og der kan jeg så vælge at trykke på den her, der hedder Jeg vil være slank. Og hvis jeg så tænker jeg, jeg vil faktisk gerne have lov til at kommentere på det. Jeg vil gerne skrive en kommentar. Og der er allerede en, der har skrevet en kommentar til Ulla, som hun hedder, blog. Så først så vil jeg læse, jeg vil være slank. Det jeg gør for at tabe mig er, at jeg prøver at spise sundt, træner zumba og danser couple dance. Det er line dance som par, og jeg går ture. Lige nu har jeg 5 nåle i mit venstre øre, der skal hjælpe mig med at stabilisere mit blodsukker og nogle andre ting, som jeg ikke kan huske. Så tænker jeg, det vil jeg egentlig gerne. Jeg vil egentlig gerne skrive til Ulla. Jeg synes, det er flot, at hun er kommet i gang med træningen og taget livtag med det at spise sundt. Så det skriver jeg simpelthen her. Hej Ulla. Jeg vil bare sige til dig, at det er så godt gået af dig. At det er så godt gået af dig med alt den motion. Og selve beslutningen om en ny livsstil. Hej Ulla, jeg vil bare sige til dig, at det er så godt gået af dig med al den motion og selve beslutningen om en ny livsstil. Mange hilsner. Lisa Marie. Jeg kunne også vælge her at skrive, for eksempel, jeg er selv i gang med at tabe mig, og så kunne jeg så dele med hende, hvad jeg synes, hvad jeg for eksempel synes er svært. Det kan også være, at jeg for eksempel også går til Zumba, eller line dance, eller et eller andet, og så kunne man skrive, hey, hvor går du til Zumba? Hvor går du til line dance? Må jeg prøve at komme med en dag? Og på den måde, så kan man også skabe nogle relationer og komme ud og få et netværk og få samlet en flok, som synes det kunne være sjovt at danse, så det hele ikke bare bliver noget tungt vægttab og sport, som man egentlig bare skal dyrke, fordi det skal jeg jo, fordi jeg skal tabe mig. Så jeg synes det er så fedt, hvis man kunne få noget relationer i gang herinde. Men først og fremmest så skriver jeg i hvert fald lige det her og bekræfter hende i, jeg synes det er skide godt gået. Og nu udgiver jeg. Og så skal jeg så lige bevise, at jeg ikke er nogen robot, står der. Og jeg skal så skrive de 2 ord her. Det er da sådan lidt en mindre. Det kan endda være, at du kan bedre se det, end jeg kan, men jeg synes da lidt, det er en lille smule svært faktisk. Så, din kommentar blev udgivet. Jeg har simpelthen givet Ulla en kommentar nu. Jeps. Så nu kan du simpelthen skrive en kommentar til andres